i forhold til øget mængde. Vi har skruet en uddannelse sammen, som tager hensyn til dit familieliv. I stedet for at undervise om aftenen, så underviser vi på hele dage. Det foregår fra 9 til 18 på 1-2 hverdage i måneden. Heldagsmodellen betyder, at så kan du kombinere din hverdag, dit familieliv med karriereudvikling. Vi har en problembaseret læring, og det vil sige, at al teori bliver omsat til praksis. Vi lærer ikke teorien for teoriens skyld, vi lærer det, fordi vi kan bruge det til noget. Derfor skal du vælge HD1 på Aalborg Universitet. HD1 giver dig en masse viden, det giver dig en masse redskaber og kompetencer, som du kan bruge direkte i din hverdag. Samtidig så løfter det dig også teoretisk, således at du kan gå direkte videre på en af specialretningerne på HD2. Altså en uddannelse på universitetsniveau, på bachelorniveau.